tak til jer, der er kommet her. Det har glædet mit hjerte at se, at der i hvert fald er kommet så mange, selvom man et andet sted, der har valgt at dække DM i hele cyklen. Det har du bare besluttet af røgen. Det er 3 minutter og 8 sekunder. Ja! 3 minutter og 8 sekunder. Jeg var ikke engang så hurtigt som ham.